Hej alle sammen, så er jeg her for enden af Ringstedgade ud mod hovedvejen, og jeg er på vej ud mod Holsted for at komme til Næstved Storcenter, hvor jeg prøver at finde noget fedt sommertøj eller nogle sommersko. Der er altså stadigvæk næsten 2 kilometer ud til Næstved Storcenter. Man har placeret Storcenter 3 kilometer uden for byen. Hvad giver du? Så det er noget af en tur, jeg skal på her, og har varmt. Har virkelig varmt. Sådan en rigtig sommerhed. Så jeg går lige herude på stien herude, hvor der også er en form for hovedvej, motorvej kan man kalde det. Så jeg har løbet noget af vejen her, en lille kilometer her, men det er fandme hårdt. Hej alle sammen. Hold kæft, hvor jeg er varmtræt. Men nu er jeg simpelthen kommet ud til Holsted Kirke, lige uden for Næstved. Det er garanteret Næstved alligevel, altså Næstved, en af kirkerne her i Næstved. Den er lidt moderne, den er meget kønt kirke, altså kan jeg det se derinde. Men jeg er her varmtræt lige nu, og jeg orkede ikke at løbe hele vejen herud. Nu spørger jeg sikkert, hvor jeg befinder mig henne. Jeg befinder mig lige foran Næstved Storcenter, og den ligger lige herovre, kan I se. Lige fremme. Så og det er en moderne kirke. Prøv lige at se engang. Det er en fed kirke, det her. Jeg skal fortælle jer, at jeg så en fyr i dag, som så virkelig, virkelig godt ud. Altså, rigtig godt ud. Og som også smilte meget til mig der nede på torvet, nede i Næstved bymidte. Det var så lige inden jeg gik hele vejen herop og har svin som et svin. Altså jeg har virkelig, jeg skal også ind og have noget vand nu her, men så det er heldigt, at man sad sig godt ud, og man er ung og frisk, 23 år, og ja, det var så, jeg har en meget engelsk humor, og det er jo det der med, at som danskere, hvis vi siger, at vi gør det godt, vi ser godt ud, vi er et godt menneske, så får vi at vide, din selvtillid, unge mand, den er vist lidt høj, hva? Du skal skrue lidt ned for forventningerne, og skal nok ikke putte dig selv så højt på pedestalet. De synes jeg sådan set ikke, at det jeg gør, jeg skal ned her bakketoppen. Men det jeg bare vil sige, det er, at hvis man har komplekser, og man siger, jamen jeg kan jo ikke noget, jeg er jo ikke så god, altså, så får man at vide, at jamen, du gør det så godt, altså du er så god, og så videre, altså. Det er virkelig noget fint, altså det er virkelig specielt. Men det er den her form for jantelov, og den her med, at vi ikke må have noget selvrespekt og noget, altså self-esteem, ikke? Altså, det er ligesom som om, det må vi ikke rigtigt, men altså det vil jeg gå op med, altså det skal være løgn. Det er ingen stor bullshit. Nu er jeg her ved Næstved Storcenter, som I kan se. Prøv at se her. Lige fremme for, når der går helt vildt også bus herud. Så hvis jeg er rigtig varmt træt, og hvis jeg ikke orker at gå hele vejen igennem, så kan det godt være, at jeg overvejer at tage en kraftig tæt bus hjem igen. Men jeg kom fra, jeg fortalte om den her lækre fyr i, nede i Næstved bymidte her. Og en lille tanke eller to, altså en lille little fantasy, altså. Det synes jeg er helt i orden, altså. Ser du en eller anden, du synes, der ser godt ud? En eller anden, som du synes, der ser lidt attraktiv ud, altså. Så synes jeg da, at man skal have lov til at sende et smil tilbage, altså. Er der mulighed for det, så tal med vedkommende. Spørg lidt, hvad de går og laver, altså. Spørg om deres interesser og så videre. Nu havde jeg ikke så meget tid, nu var anledningen til det ikke så jeg havde ikke så vældig meget tid, så nu befinder jeg mig så herude i Næstved Storcenter her. Kan være, man møder endnu flere flotte fyre og chicks og så videre. Nej, det er jo ikke sikkert, altså. I hvert fald er der en, og det er mig. Ej. Det her, det er altså min lille, kan man sige, skæve humor her. Nu er der mange, der synes, det er det mærkelige rundt med kamera her, men altså, vi taler til kameraet, ja.
Ja, og nogen bruger hånddukker, ikke også, når de laver dukketeater, så... Men nu er jeg her ved Næstved Storcenter, som I kan se bagved mig. Nu kan I se her. Så nu er jeg endelig ankommet, og nu må vi se, om jeg kan finde mig et par fede sko, eller nogle fede shorts, et eller andet. Og så, ja, jeg er stadig varmtrøjt, jeg sad medtaget, men i det mindste, så får jeg også bevæget mig lidt. Måske er det også godt, at jeg får bevæget stængerne lidt og kommer ud også. Nu har jeg jo ikke været til dansedemo her i sidste, nu var jeg ikke til dansedemo sidste gang her inde ved Rådspladsen i København. Så måske meget godt at komme ud og løbe, slash gå 3 km, altså jeg tror kun, det er godt. Nå, den er sgu da meget fed herinde i Næstved Storcenter. Så var det måske det hele værd, så jeg ikke gået forgæves. For jeg tænker også på 3 fucking kilometer, altså på bakker og ude på motorvejen, og gå 3 km, og så bag, og så, hvis man så går forgæves og ikke kan finde det, man søger. Det er da træls. Nå, men nu befinder jeg mig altså i Næstved Storcenter her. Den er altså pænt stor alligevel. Det er, jeg tror, der er rimelig mange butikker, altså. Jeg tror, min mor troede kun, der kunne være Bilka herude, men prøv lige at se noget i gang her. Nå, guys, men det er altså lige lykkedes mig at købe et par fede bluser i hvert fald. Sådan nogle sommerbluser med noget med et mønster og et print på. Sådan nogle sommertrøjer. Og så, jeg har altså ikke fundet bukser endnu i hvert fald. Det er jeg ikke nået til endnu. Men det er faktisk kæmpestort, det her center her. Større end jeg skulle tro, så nu ved jeg bare ikke, om det bliver regnvejr lige om lidt, så bliver faktisk hentet lige om lidt. Det er meget dejligt at kunne få et lift en gang mellem af de gamle, ikke? Og så kører min moster. Så, nå, men guys, jeg når altså ikke mere, fordi lige om lidt, så vil det stå ned i stænger. Prøv at se en kæmpe menu her, vi skal have. Nu er det så buffet dag. Prøv at se en masse lækkerier, der kommer. Og det bliver, temaet bliver generelt kød. Det er meget godt. Og der er også til, hvis man er vegetar. Vi har så taget den beskæftigende plads.